SafeTrack tilbyder ekstra stor stabilitet og lille venderadius, hvilket sikrer et minimum af skader på afgrøderne. Computeren overvåger konstant hastighed, tankindhold, bomhøjde og sporvidde for at sikre stabil og sikker manøvrering. SafeTrack sikrer endvidere, at bommen altid er 100% vinkelret på sprøjtesporet. Det betyder perfekt afsætning, når der vendes for enden af marken.